Ja, jeg er jo tit heroppe, sådan når jeg er her jo ellers. Det her det er så kun anden gang på en måned. Men der kommer altid en inder løvende. Det er fantastisk. Nå, hvad hedder det? Men her er jeg oppe på Phra bjerget. Heroppe ved Buddha Mountain. Og jeg synes lige, I skal se det, fordi lige om lidt, så bliver det mørkt. Og så er der, jeg ved ikke om vi får se solnedgangen, men her står de jo og donerer penge til Buddha på de her pengetræer. Og så er der den store guldbuddha heroppe. Har man ikke været her før, så skal man virkelig tage herop og kigge på udsigten og se på de flotte statuer her, Buddha-statuer. Der er så en kæmpe en her i midten. Og så sidder de så og beder her, sådan lige rundt om hjørnet her. Det vil jeg ikke lige få styr i. Det skal de have i fred. Så er der så sådan nogle kineser, nogen her, tror jeg det er, drager. Så er der endnu flere. De er jo utrolig flotte, de her figurer. Men uanset hvad, så er det flotteste jo den udsigt, der er heroppe fra. Phra bjerget. Det er virkelig en overset perle i mine øjne. Jeg laver en del video heroppe fra Phra området ved Pattaya. Men jeg møder ikke så mange danskere heroppe. Jeg kender så til gengæld nogle danskere, der bor her fast. Og de er super glade for at bo her. Prøv at se en udsigt her ved solnedgang. Det bliver jo nærmest ikke flottere. Jo, det vil så være uden skyerne. Men sådan er det. Men det var blot en lille video her fra Phra. Og det ligger mellem Jomtien og Pattaya. Absolut et besøg værd. Jeg har lige været rundt på sådan en motionstur, der er 1,5 kilometer lang. Og den plejer at gå 2-3 gange, og så går jeg hjem igen. Der er 1 kilometer hjem til hotellet. Så får man lige lidt fred i sjælen her. Hvis ellers de der inder bagved mig, de kunne tie stille, men det kan de ikke. Der skal fotograferes, laves selfies, snakkes og gøres ved. Og sådan er det. Det må man finde sig i, når man er herude. Men hygge jer derhjemme, og en hilsen fra Phra bjerget, Buddha Hill i Thailand. Ja, fantastisk. Altså, larm nu endelig. Men det er bare sjov ballade. Men tak for denne gang.